Peter, tandlæge i Portugal og dansker. Hvorfor det? Ja, men det er fordi min kone er portugiser. Jeg mødte hende i Danmark, da jeg arbejdede på tandlægeskolen i Danmark. Og jamen, så besluttede vi os for at flytte hertil. De fleste behandlinger er betydeligt billigere end i Danmark. Specielt større behandlinger som kroner, broer, implantatbehandlinger, proteser også. Det er cirka halv pris. For eksempel så har vi har en maskine, som kan tage panorama-røntgenbilleder, hvor man kan se alle tænderne simpelthen i et røntgenbillede, som kun tager 20 sekunder. Og for eksempel, der har vi et eksempel her. Så lige så snart det bliver taget, så kan man se resultatet her. Man kan se, hvilke tænder, som har brug for behandling. Og du bliver selvfølgelig i Portugal? Ja, det er ikke nogen planer om at tage væk. Nu har jeg min familie her, og det er meget glad for at være her. Ja, så jeg tager ikke nogen steder hen.